Den hårvækstfremmende olie er den perfekte løsning til jer, der har langsomt voksende hår. Du kan få olien i 3 forskellige varianter, alt efter hvordan dit hår er. Olien indeholder unikke kombinationer af vitaminer og næringsstoffer fra hvidløg og løg. De har forskellige ingredienser, de stimulerer din hovedbund og øger hårvæksten. Inden du anvender det her produkt, skal posen lægges ned i noget varmt vand i 3-5 minutter. Efter det så ryster du og åbner posen. Sørg for, at olien bliver fokuseret i din hovedbånd og masser den så godt ind. Når du har gjort det, så kan du samle dit hår op i en knold og tage en plastikpose eller en badehætte over det. For at olien virker bedst, så skal du have den i 30-40 minutter. Du kan også vælge at sove med olien i håret. Det skal du så kun gøre, hvis det er, at du er sikker på, at du ikke er allergisk over for nogle af de her ingredienser, der er i olien. Efter det, så skal olien skylles ud med en shampoo, og så kan du vælge at bruge alle de produkter, du plejer at bruge. Det anbefales, at man bruger olien 1-2 gange om ugen, og du vil allerede se et resultat efter 1 måned. Og det var alt. Held og lykke med at bruge den her olie.